er så større skade, fordi vi laver togtrækninger ud. Legetøj. Og så er de kommet ud i en anden del af haven. Og kan altså gå ind i det der store røde hus derovre. Før gik de jo derovre i det blå hus. Nu er det altså kommet derovre, og der er både de her tunneler og sådan noget. Lige nu er det en meget stor svælge der.